fli ind i det. Tag momentet, det du har, du laver den der. Bum. Og så går lavt. Så begynder du bare at give noget pres på det. Og bliv ved med at holde det der momentum, du har. Der sad jeg op en aften op hos dem og omkring bålet og hørte på vikingesange, og hornet gik rundt med mjød. Og om dagen havde jeg set de her krigere slås ude i skovene og sådan noget der. Mærkede den der stemning. Og hørte smeden, der stod og bankede med hammeren og sådan noget, så var jeg solgt.